Dette er Godthåb, Grønlands største by. En by i hastig udvikling, nogen vil sige alt for hastig. Under alle omstændigheder en by, der kan stå som et sindbillede på den udvikling, det grønlandske samfund er inde i, på godt og ondt. En sammenhåbning af mennesker, der langt fra er slut, og som i sit væsen bryder med landets betingelser og traditioner. En dansk by i det ydre, hvor to kulturer mødes og blandes og støder sammen. I år er det 250 år siden det hele begyndte, og 50 år siden man under store festligheder rejste en statue af manden, der grundlagde Godthåb og knyttede forbindelsen mellem Grønland og Danmark. Grønlands apostel, Hans Egede. Og man så får det rette indtryk af Hans Egede for denne underdanige vinkel er vel tvivlsomt. Herinde i Godthåbs gamle kirke kan man se ham bedre i øjnene. Og her er hans 13 år ældre hustru, Gertrud Rask. Egentlige minder om Hans Egede ser man kun få af. Hans hus ligger her endnu. Her hvor en lille bæk løber ud i den gamle kolonihavn, slog han sig ned 7 år efter sin ankomst til Grønland. I dag er huset bolig for landsrådsformanden. Der er ikke så meget tilbage af det oprindelige hus, men stadigvæk kan man danne sig en forestilling om det kompleks af bygninger, der udgjorde den første bebyggelse. Det ses af de gamle fundamenter. Det er stort set, hvad Godthåb kan opvise af synlige minder om Hans Egede. Det er først og fremmest gennem sine efterladte skrifter, Hans Egede giver sig til kende. Vil man yderligere spore ham, så må man sejle, andre muligheder gives ikke. Vores fører på denne augustrejse er Mads Lidegaard, nu lærer på Krogerup Højskole. Han er teolog af uddannelse og har boet i Grønland i 9 år, dels som præst, dels som lærer ved seminariet i Godthåb. Og i de år og i tiden efter har han givet sig af med studiet af Hans Egedes historie. Et studium, som er gået hånd i hånd med besøg på de steder, som Hans Egede besøgte og beskrev, og som i særlig grad kan sætte læsningen af hans optegnelser i perspektiv. Hvordan gik det egentlig til, Mads Lidegaard, at Hans Egede fattede interesse for netop Grønland og et missionsarbejde her? Ja, han sad jo som præst oppe i Nord-Norge, og det var på et tidspunkt, da norske handelsfolk fra Bergen netop begyndte at besejle Grønland og fange hvaler herop, fordi hollænderne netop i den periode var i krig og holdt op med deres hvalfangst. Og Hans Egede havde en slægtning, der tog herop, og gennem ham fik han at vide, at der var mennesker heroppe, og der var mange ting at hente. Og så begyndte han at studere beretningerne om de gamle nordboer. Og dengang troede man altså endnu, at disse nordboer levede heroppe. Man havde ikke haft forbindelse med dem i 300 år, men man vidste heller ikke, at de var uddøde for længst. Og så slår det pludselig ned i Hans Egede, at der var en opgave. Jamen, tror du, han følte nogen egentlig kaldelse til at tage herop som missionær? Det er jo altid svært at granske i, hvad andre menneskers dybeste motiver er. Men det er svært at se andre motiver i det, Hans Egede gjorde, end noget i retning af et kald. Ja. Han tilhørte jo en tid, som var præget af den nye teologiske retning, pietismen, denne fromhedens teologi. Men pietist var han jo ikke. Han var ikke selv pietist, nej. Han havde nok under sine studenterår i København mødt pietismens missionstanker, som jo netop var helt nye og fremme i tiden på det tidspunkt. Og de har måske også spillet en rolle for hans beslutning. Men han var
selv at forblive det, man kalder en ortodox lutheraner hele sit liv. Ja. Hvordan vil du karakterisere Hans Egede som menneske? Han var en meget kompliceret person. På den ene side var han langt fra nogen Aladdin-type, hvis man kan sige det sådan, som kom let til tingene. Han var en alvorlig, tung natur, der tog meget tungt netop på alting. Og han gik aldrig på akkord. Han havde ikke evnen til at slippe let forbi noget. Han var i besiddelse af en umådelig stejlhed og stædighed, som selvfølgelig var nødvendig for en pioner, for ellers havde han aldrig fået gennemført det, han gjorde, men som jo på den anden side også kunne skabe vanskeligheder, når han stod over for mennesker, der var helt anderledes end han selv. På den anden side havde han også et blødt sind. Ja. Måske var det hårdere i virkeligheden. Et skalkeskjul for det bløde. Og en menneskelig medfølelse, som gang på gang kommer stærkt frem. Tror du alligevel ikke, der har stukket lidt af en eventyr i Hans Egede? Han havde aldrig gjort det, han gjorde, hvis ikke der havde været noget eventyrblod i ham. Men jeg tror, det er forkert at lade det være hovedmotivet. Så ville han aldrig have holdt ud så længe, som han gjorde, for eksempel. En eventyr ville have fundet nye jagtmarker og fundet på nye ting. Hans Egede tog op, og så blev han, hvor han var i 15 år. Det gjorde en eventyr ikke. Hans Egede var kun 22 år, da han som præst her i Vågan i Nordnorge fik ideen om Grønland. Men den store nordiske krig rasede, og han mødte kun modstand. Først da hans hustru Gertrud Rask gik helt ind for hans planer, kom der skred i tingene. Hidtil havde myndighederne kun haft overbærenhed til overs for ham. Han opgav sit embede, brændte skibene af bag, så må man nok sige, og tog først til Bergen og sidenhen til København for at være der, hvor den egentlige beslutningsmyndighed, nemlig kongen, var. Og der var han så heldig, at krigen omsider sluttede, og man begyndte at lytte til hans argumenter. Det var især hans økonomiske, der slog igennem. Han påpegede, hvordan fremmede handelsfolk og hvalfangere hentede store rigdom hjem fra Grønland, og at det retteligt var Danmark-Norge, der jo var moderlandet for Grønland, der burde hente dem. Det endte med, at man besluttede at gå ind på hans tanker og stille penge til rådighed. Det var købmænd i Bergen, der gjorde det, og kongen gav den fornødne moralske støtte. Og i 1721 kunne han så endelig drage afsted med 3 skibe. Og der begyndte altså dette i kolonihistorien temmelig enestående eksperiment, hvor en missionær samtidig blev kolonisator, og hvor handelen var tænkt først og fremmest som en støtteforanstaltning for missionen. Den skulle simpelthen betale missionen. Det var navnlig hollændere, som dengang drev hvalfangst ved Grønland. Det var farefuldt, men det gav penge. Foråret 1721 sejlede det første af 3 skibe ud fra Bergen, og lidt senere fulgte et af denne type, samtidig med det største, Hans Egede skib, det hed Håbet. Hen ved 60 mennesker drog afsted. Kun den del af Grønland til venstre for stregen var kendt dengang. Efter 4 ugers nogenlunde heldig sejlads over Nordatlanten, nåede skibene de grønlandske farvande. Her i Davisstrædet mødte man isen, og tåge og indimellem storme skabte farefulde situationer. Her inden for de yderste skær gjorde Hans Egede og hans folk landgang på en lille ø, som han gav navnet Håbets Ø. Her har Nationalmuseet netop udgravet ruinerne af den første koloni. Her var det muligt at gå helt ind til land dengang som nu. Så yderligt på kysten har kolonien på Håbets Ø ligget.
Svært at tænke sig noget sted mere udsat for storme og tåger end det her. Hans Egede skriver et sted, et fælt og ret gyseligt land. Det er det gode vejrs skyld, at indtrykket her i hvert fald er mangelfuldt. Og indad i landet mod øst har man set det dengang ukendte bagland. Men de nødvendigste betingelser var til stede. Her var ferskvand. Endnu kendte Hans Egede ikke noget bedre sted. Besejlingsforholdene måtte i hvert fald være nogenlunde bekvemme, så her valgte man at slå sig ned. På grundlag af udgravningerne har arkæologerne forsøgt denne rekonstruktion med det største af husene midt i billedet, beboelseshuset eller våningshuset. Sparsom har bevoksningen været lidt mos og lav, polarpil og dværgbirk. Alle byggematerialer var bragt med hjemmefra. Klimaforholdene dengang var stort set som nu. Det har været svært at holde fugtigheden fra døren her. Heroppe ved Varden har Hans Egede mange gange spejdet efter skib hjemmefra. Når man nu kender forholdene derude ved Håbesø, helt derude ved Davidstrædet med det der barske klima, så kan man jo godt undre sig over Mads Lidegaard, hvordan det kunne være, at Hans Egede og alle hans medarbejdere og familie blev derude i samfulde 7 år. Det var også kun tænkt som noget midlertidigt derude, og for så vidt interimistisk alt sammen. Men så skete det jo det, at handlen blev en fiasko, og kompagniet gik næsten fallit allerede fra starten af, og havde pengemangel hele tiden. Og det vil sige, at der kunne ikke blive sendt materialer op til at bygge noget nyt og flytte kolonien. Det kostede jo også penge dengang. Ja. Og derfor var det nødt til at bo derude. For man kan jo gå ud fra, at Hans Egede i løbet af de 7 år blev ganske godt kendt med Godthåbsfjordområdet. Han begyndte at rejse rundt, så snart han kom herop. Og noget af det første, han fandt, det var Præstefjorden. Her altså? Det er her, hvor vi står nu, ja. Som han blev meget forelsket i, og hvor han hele tiden vendte tilbage og gjorde forsøg med at dyrke korn. Og fra første færd planlagde jeg en koloni i og for sig. Den hed den dag der Præstefjorden. Efter ham? Efter ham, ja. Ja. Men som sagt, han fik ingen penge, og derfor måtte han blive, hvor han var. Men er der forhold her inde i bunden af Præstefjorden, altså her på stedet, som gør, at det var et ideelt sted for ham at være? Dels er klimaet meget bedre. Det er mere solrigt og mere stabilt. Og dels er der laks og rensdyr og alverdens naturlige rigdomme af den slags, som det jo var meget lettere at have lige ved huset, eller skulle rejse lange strækninger for at komme til. Mindet om nordboerne levede blandt grønlænderne i århundreder. Her en handelssituation mellem de 2 folkegrupper i den grønlandske kunstner Arons fremstilling. Hans Egede håbede i de første år at finde efterkommere af nordboerne, og bestandig var han på rejse for at søge efter dem. Prikkerne her angiver nordbo-ruiner ved Godthåbsfjorden, så tæt ligger de her. Men navnlig her mod syd, hvor i dag forholderne har slået sig ned, havde han al mulig grund til at vente og finde landsmænd. Her kan man i øvrigt den dag i dag på sine steder finde en gødningskraft i jorden, som stammer fra nordboernes husdyrhold. Her var betingelserne til stede, men ingen steder fandt han andet end tomter og grave. Her i bunden af fjorden ved Julianehåb havde den islandske storbonde Erik den Røde taget land i 985. Her byggede han sin gård Brattalit og grundlagde dermed Østerbygden, som den omtales i sagaerne. Det er til minde om denne første kolonisation, kunstneren Svend Hausten Mikkelsen har skabt dette værk i bronze. Nu var klimaet i Sydgrønland betydeligt mildere dengang end nu. Men selv i vor tid er det muligt at dyrke korn. Det kan bare ikke modne, man ensilerer det.
Flere steder i sine dagbogsoptegnelser giver Hans Egede indgående skildringer af de steder, hvor han traf på spor af nordboerne. Navnlig har han beskrevet til de mindste enkeltheder bygden her ved Valsø, som lå inderst i fjorden, godt skærmet af fjelde til alle sider. Der har været god mening i det, når en islandsk bonde som Erik den Røde kaldte det nye land Grønland. Sammenlignet med sit hjemland fandt han frodighed her. Som det er nu, tyder et og andet på klimaforværing siden da. Her kroger enebærene sig hen over jorden, ikke over knæhøjde. Her på stedet fandt Hans Egede de bedst bevarede nordboruiner. Kirkebygningen står med mure i omtrent deres oprindelige højde. Man ved med sikkerhed, at der i 1300-årene var 17 kirker i Grønland og 2 klostre. Grønland havde sin egen biskop, han sad i Gardar her i Østerbygden. Står man herinde midt i kirkebygningen og kigger nærmere på murværket, så kan man følge Hans Egedes beskrivelse omtrent sten for sten. Og så for øvrigt konstatere, at den mørtel mellem stenene, han omtaler, ikke findes mere. Omkring år 1500 ophører forbindelsen med nordboerne i Grønland. Hvorfor de forsvandt, ved man ikke med sikkerhed. Epidemier har måske medvirket. Og muligvis videre udvandring til Nordamerika. Hans Egede fandt kun deres spor. Først da han måtte vende tilbage med uforrettet sag og ikke havde fundet nogen nordboer, kunne han ligesom give sig i lag med den anden opgave, som var grønlænderne. De på deres side var meget betænkelige ved de nye mennesker, der var kommet til landet. De var vant til hvalfangere og andre, der kom om sommeren, og kun mænd. Nu kom der kvinder og børn, som de aldrig før havde set. Og oven i købet gjorde disse nye fremmede mine til at ville blive i landet og ville bygge hus for vinteren, hvad grønlænderne gjorde alt, hvad de kunne for at få dem fra. Og hvad der ikke går sagen lettere, var selvfølgelig sproget. De to parter kunne overhovedet ikke tale med hinanden, blot 2-3 sammenhængende ord, og det gjorde det jo meget svært at komme i kontakt. Sprogligt var der en afgrund mellem grønlænderne og Hans Egede, og hedenskab stillet over for kristentro gjorde ikke kontakten lettere. Her skildrer Aron en åndemanders møde med missionærerne. Hans Egede så en hindring for missionsarbejdet i grønlændernes overtroiske forestillinger og i deres trommedans. Han forbød den. Men han opsøgte dem på deres bopladser, om vinteren i deres tørvemurshuse og om sommeren i deres jagtlejre for at lære dem den kristne tro. Endnu kan man på afsides steder danne sig en forestilling om de forhold, Hans Egede har truffet den indfødte befolkning under. Her dybt inde ved en gren af Godthåbsfjorden traf vi på et par familier, der lå i sommerjagtlejr. Mads Lidegaard har forhørt sig hos dem og fået at vide, at de to familier kommer fra udstedet Kapisislit, der ligger en 3-4 dages robådssejladser fra. Netop i dag har mændene hjembragt 4 rensdyr. Egentlig skulle børnene have været i skole nu, ferien er forbi. Men jagt på ren er en selvfølgelig sag. Det med skolen må komme i anden række. Det er nu, der er kød at hente. Hans Egede har i øvrigt givet indgående skildringer af grønlændernes skikke og hele levesæt, og er sådan set den første Grønlands etnograf.
Der er ingen af grønlænderne her, der forstår eller taler dansk. Hans Egede fortæller om, hvordan han med fakter og enkle tegninger forsøgte at gøre sig forståelig over for dem. Så kan man prøve på at forestille sig, hvordan grønlænderne har opfattet det kristne budskab i en ortodoks lutheraners udlægning. For Hans Egede selv var sprogvanskelighederne i hvert fald i de første år den største hindring for missionsarbejdet. Man vil nok sige, at der ligger en opgave i at skulle gøre rede for det kristne evangelium, når man er sprogligt så langt fra hinanden, som tilfældet jo var. Ja, og der må man nok sige, at det var jo heller ikke de dogmatiske finesser, der blev prædiket. Det var de livsnære ting. Det var sådan noget som, at der var en Gud, der stod for alting og havde skabt alting og skaffede dyr og mad og fangstdyr og sådan noget. Og at der var et sted, hvor han tog imod en, når man var død og så videre. Altså ting, som var umiddelbart forståelige og kom ved. Hvordan forholdt det sig med grønlændernes lydhørhed over for hans evangelium? Ja, det er klart, altså netop når det drejer sig om fangstdyr og liv og død og sådan noget, så følte de, det var noget, der kom dem ved og hørte sådan set efter. Men på den anden side, Hans Egede klager mange gange over det, han kalder deres koldsindighed. Det er jo noget, som går igen igennem kolonihistorien, at man klager over grønlændernes koldsindighed. Han har nok misforstået, at det er noget. Selvfølgelig har de formentlig ikke været så ivrige, som han gerne vil have. Men det ligger også i en vis grønlandsk blufærdighed over for at vise sine følelser, som dansk altid har taget fejl af, og troet, at det betød, at der ikke var nogen følelser. Men han fortæller dog også, at han revsede dem for at få dem til at høre efter. Ja, der kommer man nok til noget, som er lidt svært for moderne mennesker helt at forstå. Den tvang, der lå over religion tidligere, den bundede jo i en helt anden opfattelse af, hvad religion var. Vi har jo en forestilling om, at det er en privat sag, og at hver mand han kan have den religion, han vil. For de gamle, der var det en fælles sag. Der var det gruppen, eller folket, stammen, hvad det nu var, der havde indgået en pagt med en eller anden guddom. Og folkets opgave var solidarisk at holde pagten. Og hvis blot en, end sige flere, brød den, så var den brudt, og så kunne det ramme alle. Derfor kunne man ikke tillade, ud fra den forståelse, at et eneste menneske havde en anden religion, eller var kættersk, eller spottede Gud, eller var blasfemisk. Når vi har blasfemiparagrafen i vores lov i dag, så er det ikke for sarte sjæles skyld, men så er det fordi, man skulle beskytte folket. Ja, men Mads Lidegaard, det er jo livssynspunkter, som Hans Egede bringer med sig fra Danmark til grønlænderne. Hvad kom det grønlænderne ved? Det var jo sådan, at der altid var en mand, der stod for gruppen, repræsenterede gruppen, i det tilfælde kongen. Og han var også kongen for grønlænderne, lige så vel som for danskerne og nordmændene. Så for datidens tankegang havde de ligesom en pligt til at overholde deres del af pagten som alle andre. Man kan godt nu bagefter se, at det er urimeligt, men man må prøve at forstå det ud fra datidens syn. Missionsvirksomhed i et land som Grønland, med en befolkning, der boede endnu mere spredt dengang end nu, krævede lange og besværlige og tit farefulde sejladser. Det sker stadigvæk, at man finder nye skær med bådens køl. Det var ikke nogen stor risiko for Hans Egede. Han kom frem ved håndkraft i åben båd. Som for eksempel i 1723, da han og nogle få mænd roede fra Vesterbygden til Østerbygden på eftersøgning efter nordboerne. Det var 700 kilometer hver vej. Kortet her, som Hans Egede selv har tegnet,
viser Østerbygden på østkysten. Det var datidens fejlagtige opfattelse af dens beliggenhed. Efterhånden bedredes forholdet til grønlænderne. Her behandler Hans Egede en blinds øjne med brændvin. Og han tog unge mennesker i huset for at lære dem op og selv lære sproget bok og kipperok. De to blev i øvrigt sendt til Danmark. Det var magtpåliggende for Hans Egede at vinde Frederik den 4. gunst til fordel for missionen. Og på Københavns kanaler afholdt man en storstilet regatta og et lotteri til fordel for handelen og den betrængte mission i Grønland. Bok og kipperok optrådte i deres kajakker som fangstmænd, og for at give hele sceneriet et realistisk præg, havde man sørget for, at der var bytte og hente for de to mænd med fuglespydet. Folk skulle vide, hvad der var at hente i det forunderlige Grønland. Her var udstedt skind af arktiske dyr og hvalbarter og narhvalstænder. Og orkestre i både skulle kaste ekstra glans over festen, men det hjalp alt sammen ikke ret meget. Hans Egede var en skuffet mand. Det fremgår af hans dagbogsoptegnelser og af de beretninger, han sendte hjem dels til Missionskollegiet i København og dels til Handelskompagniet i Bergen. Men Mads Lidegaard, hvad vil du navnlig pege på som årsag til de mange skuffelser, han var ude for dig? Ja, allerførst var det jo, at det var så svært at drive mission, at han ikke rigtig kunne komme nogen vegne med den, på grund af sprog og kulturforskel og mange andre ting. En anden ting var det økonomiske. Det viste sig jo, at det slog helt fejl. Handelen slog fejl. Overskud, som man havde ventet, blev til et dundrende underskud, og til sidst gik Bergens kompagniet fallit. Og dermed kom man så ind i en tredje skuffelse, kan man godt sige, nemlig at man så i København ligesom fratog Hans Egede ansvaret for arbejdet i Grønland, i det man udnævnte en guvernør og lagde hele kolonisationen om, da kongen overtog Bergens kompagniets fallitbo, i det man ville kolonisere i egentlig forstand og ligefrem anlægge forter med soldater og med kolonister. Og til den ende sendte man foruden guvernøren en afdeling soldater med officerer op, og man sendte 12 fanger fra københavnske fængsler, som man havde tvangsviet til lige så mange piger fra forbedringshuset, uartige piger, derop samtidig. Og hele den forsamling slog sig så ned i det nye Godthåb, hvor man flyttede ind i 1728. Og det er klart, det blev en forfærdelig vinter, fordi det var jo det værste udskud af Danmarks befolkning, der var sendt op. Og det gav uro og utilfredshed og mytteri vinteren igennem. Det var ikke lykkedes at få alle folk ordentligt under tag, før man kom langt hen på vinteren. Men mytteriet gik i sig selv igen, simpelthen fordi folk blev syge. Man fik skørebu, og de fleste døde simpelthen den vinter af alle de nye folk, der var sendt op. Men det er klart, at forholdet til grønlænderne blev ødelagt af det. De var rædselsslagne ved at se det leben, der foregik, og flygtede til alle sider. Og det tillidsforhold, som Egede gennem 7 lange år havde fået opbygget, det blev slået i stykker i løbet af få måneder. Ja. Hvordan reagerede man i København over de noget uholdbare tilstande i Godthåb? Ja, man besluttede simpelthen at opgive det hele. Der kom en ny konge, og han sendte bud i 1731 til Godthåb med sommerens skib, at han havde besluttet at nedlægge hele foretagene og hjemkaldte samtlige udsendte. Det var et frygteligt slag for Egede, fordi han jo måtte føle det som en dom over alt, hvad han havde gjort. Og selvom han blev frit stillet og sådan set fik lov til at blive boende, blive op på egen risiko, så var det et frygteligt valg for ham at træffe. På den ene side var der hensyn til familien og dens sikkerhed,
hvis de blev praktisk talt alene tilbage, uden sikkerhed for, at der kom hjælp. Og på den anden side var der grønlænderne, der nu gjorde alt, hvad de kunne for at få Egede til at blive. Og hensyn til det arbejde, han havde gjort, og ansvaret over for det. Han endte med at blive stærkt støttet af Gertrud Rask, der her som altid stod fast sammen med ham. Og blev så sammen med en lille flok af frivillige matroser og håndværkere. Og det betød, at Egede-familien nu selv måtte overtage handelsfunktionerne igen, og at det hele skrumpede ind til et lille bitte foretagende. Og det betød også, at han nu måtte holde op med at døbe igen, fordi han ikke vidste, om arbejdet kunne fortsætte, og ville mene, det var uansvarligt at døbe folk, når han måske blev tvunget til at give op. Og der fulgte altså 2 års meget spændt ventetid, som tog meget hårdt både på ham og Gertrud Rask. De blev syge begge to i den periode. Portrættet her af Gertrud Rask er fra før rejsen til Grønland. Nu var hun nedbrudt, både fysisk og åndeligt. Hans Egede skriver, at de havde brystsyge. Det har formentlig været en hård bronkitis. I 1728 var kolonien flyttet fra Håbets Ø ind til det sted, hvor nu Godthåb ligger. Her var der en god naturhavn, nogenlunde beskyttet mod det værste vejr, men alligevel udsat for et ugæstmildt klima med hyppige storme og tåger fra Davisstrædet. Man kan så undre sig over, at man ikke søgte endnu længere ind i fjorden. Formentlig har man ville beholde den korteste vej for rejser nordpå og sydpå. Mads Lidegaard, du har under vores rejse heroppe karakteriseret Hans Egedes 15-årige Grønland som tragiske. Men navnlig året 1733 skiller sig ud fra de øvrige ved at være særligt et prøvelsernes år. Hvorved? Ja, det år sad Egede jo og ventede spændt på skibet hjemmefra, der skulle bringe afgørelsen, om man måtte fortsætte eller ikke. Det var jo altid hans skæbne at måtte sidde og vente, mens andre et andet sted afgjorde hans egne planer og forslag. Og da skibet endelig kom, havde det besked med, at kongen havde ombestemt sig, arbejdet kunne fortsætte. Og Hans Egede blev i første omgang jublende glad, må man nok sige. Men meget hurtigt blev det til noget helt andet, fordi han opdagede, at skibet også havde noget andet med, som blev til ulykke for både grønlænderne og hans eget arbejde. Først og fremmest, at en ung grønlænder, som havde været hjemsendt, vendte tilbage med skibet, smittet med kopper og smittede sine landsmænd. Og de havde ingen modstandskraft med den sygdom overhovedet, og den bredte sig lynhurtigt. Og det førte til, at størstedelen af alle grønlændere i hele Godthåbs område simpelthen døde af epidemien. Hvad vil det sige størstedelen? Ja, formentlig omkring 90%. Og blandt dem næsten alle de grønlændere, som Hans Egede havde døbt og oplært, hvorved han sådan set kom til at stå næsten på bar bund. Kun en enkelt af hans egne trofaste hjælpere overlevede. Ja. Og for ham selv og Gertrud Rask blev det rent fysisk over evne, fordi de prøvede at hjælpe så godt de kunne og plagede de syge i deres egne stuer og begravede og så videre. Men det tog så hårdt på dem, at hun døde af det faktisk. Kom aldrig til kræfter igen. Og han selv kunne ikke klare sig uden hende, og brød faktisk sammen efter det. Ja. Så det var det en af ulykkerne, der kom med det skib der. Hvad tænker du i øvrigt på? Jo, så var der også med skibet 3 tyske herrenhut-missionærer. Der var sket det hjemme i København, at den nye kongens dronning, der var tysker, havde mange forbindelser i de nye pietistiske kredse i Tyskland. Ja. Og de kom så til København, hvor de fik indgang ved hoffet, og vi har hele den pietistiske vækkelse fra oven i Danmark. Og de ville meget gerne missionere, de var meget ivrige, de her herrehutter. Og kongen var ikke meget for at få dem i gang i sine egne kronlande derhjemme. Og så sendte han dem ud til kolonierne, blandt andet Grønland. Ja.
Og de kom altså egentlig for at skulle hjælpe Hans Egede. Men i virkeligheden følte de sig som de sande omvendte, sande troende i modsætning til ham. Ja. Og da de begyndte på at omvende ham, blev han selvfølgelig gal i hovedet, og de kom på kant med hinanden meget hurtigt. Og selvom Egede og Gertrud Rask sådan set prøvede at hjælpe dem i starten, så demonstrerede de selv, at de ville køre deres adløb ved at bosætte sig langt væk fra kolonien. Og i det hele taget gøre, som det passede dem. Ja, der er vel et par kilometer mellem stedet, hvor herren Hutterne slog sig ned, og så der, hvor Hans Egede boede. Ja, og Hans Egede kunne ikke undgå at mærke, at disse nye folk havde regeringens støtte, og at han selv var kørt lidt ud på et sidespor, og følte sig altså netop tilsidesat og frygteligt krænket. Men hvordan modtog grønlænderne pietisterne, herren Hutterne? Ja, der var jo meget hos herren Hutterne, som umiddelbart virkede stærkt på grønlænderne. De kom med mange flere pengemidler. De var praktiske folk. De kunne bygge meget større og bedre bygninger, og hele deres ritual var langt mere festligt og musikalsk end Hans Egedes, og de kom med musik og blæseinstrumenter og den der ting. Og deres forkyndelse talte meget mere til den umiddelbare følelse end Egedes mere gammeldags, rettroende, dogmatiske prædiken gjorde. Strenge teologi. Ja. Ja. Og det er selvfølgelig også forklaringen på, at de meget hurtigt kunne udvise langt flere resultater end Hans Egede. Du tænker på dåbsresultater, eller hvad? Ja, fordi han kunne ifølge hele sin opfattelse ikke tillade sig at døbe et menneske, før vedkommende virkelig var sat ind i troslæren. Og det ville jo rent sige, at de skulle læse og skrive først, så de selv kunne læse Bibelen og dogmatikken, eller katekismen. Og eller også måtte man sikre sig, hvis det var børn, at deres forældre havde det der. For herren Hutterne var selve troen, følelsen, omvendelsen, det afgørende, og det kunne man jo meget hurtigt nå frem til. Ja. Og derfor blev der en konflikt, for både København og grønlænderne pressede tit på Hans Egede for at få ham til at døbe. Ja. Og der må man nok sige, at han var meget reelt, selvom det var meget fristende for ham at give efter. Han døbte kun, når han mente, at der virkelig var grundlag for det, og derfor blev hans statistiske materiale meget lille. Herren Hutternes missionsstation i Godthåb var i sammenligning med Hans Egedes et pompøst anlæg, placeret helt for sig selv, i næsten demonstrativ afstand fra ham. Her på et af næsene, der skyder sig ud fra Godthåb-halvøen, ligger den gamle herrenhutiske begravelsesplads. Og inderst i vigen største parten af det oprindelige kompleks, Nyherrenhut, som det hedder, med kirkesal i hovedbygningen. Sådan fungerede det til omkring år 1900, da herrenhutterne opgav deres mission i Grønland. Nu er det landsmuseum. Endnu ligger grønlænder hustomter i umiddelbar nærhed. Det var blevet skik, at de mange grønlænder, som herrenhutterne vandt for deres forkyndelse, slog sig ned her på stedet i huse på ræd og række. De herrenhutiske missionærer var folk med sans for rette vinkler. Der skulle være orden i sagerne. Nu er området fredet. I Godthåb har man i dette jubilæumsår fejret mindet om Hans Egede og hans indsats i en lang række arrangementer, som kulminerede i indvielsen af den nye Hans Egede kirke. Nogen har ment, at det var mere end nok, og kritikken mod Hans Egede har rejst sig. Man har blandt andet rettet den anklage mod Hans Egede, at han er manden, som har ødelagt den grønlandske kultur. Hvad er din vurdering af den anklage? Ja, for det første må man lige udrydde den misforståelse, at grønlænderne var et uberørt naturfolk før Egede. De havde på det tidspunkt igennem mange generationer været i tæt og regelmæssig kontakt med europæiske hvalfangere, som havde vendt dem til europæiske varer, og som på forskellige måder havde slået den gamle kultur i stykker. Og dertil kommer, at man jo nok må være så realistisk, så man erkender, at man ikke kan tænke sig, at grønlænderne kunne fortsætte et liv i isolation. Det er et spørgsmål, om man og de overhovedet ville have ønsket det. Og det egentlige problem bliver derfor, hvordan dette møde med den europæiske kultur kom til at forme sig.
Ja, hvordan formede mødet sig, grønlændernes møde sig med hollænderne for eksempel? Ja, vi ser det bedst der, hvor hvalfangere og pelsjægere fik lov til at fortsætte uantastet. Det skete for eksempel i Labrador og i Alaska. Og der blev det i virkeligheden til total ødelæggelse af store områder, hvor den eskimoiske befolkning uddøde. Jeg tror ikke, det kan undgås, at en så stærk kulturpåvirkning som den europæiske kommer til at ødelægge elementer i det grønlandske. Men hans ede betød dog, at det kom til at ske under ordnede forhold og under en regeringsbeskyttelse, så man undgik de værste lovløsheder og overgreb. Du mener altså, at alternativet til hans edes indsats, det var undergang? Det skete i hvert fald i flere af de andre Eskimo-områder, hvor hvalfangere og lignende folk fik lov til at arbejde alene. På Grønland var det så galt, at den hollandske regering året før hans ede tog op, måtte udstede en plakat, der indførte dødsstraf for overgreb mod grønlænderne. Sådan noget gør man ikke, hvis der ikke er grund til det. Nej, nu ved jeg nok, at al missionering, al missionsvirksomhed rundt omkring blandt primitive folkeslag, ikke mindst i vore dage, er udsat for en ny vurdering. Man anser missionærerne for at være bedre vidende. De kommer som dem, der vil pådutte andre mennesker deres egen tro. Og det vil jo faktisk hans ede også. Ja. Nu skal man jo for det første lige være varsom med at vurdere det, folk gjorde for 200-300 år siden ud fra nutidens målestok. Der er ingen mennesker, der kan overskue følgerne af deres handlinger i dag om et par hundrede år. Og det er altid unfair at dømme folk på det, når man nu bagefter sidder og kan se tilbage. Det er den ene ting. Det andet er, at skal man se på folks motiver for det, de gør, det er jo egentlig det, man gør, så vil en missionær jo, når han er en rigtig missionær, bringe det, som han selv mener er bedst. Det svarer jo til, at man nu om stunder, for eksempel i forhold til ulandene, har nogle idéer om, hvad der vil være bedst for dem. For eksempel, at der skal skifte styreform, eller hvordan man nu vil formulere det, og at man prøver at bringe de idéer derud, fordi man mener, de er de bedste. Og det er jo svært at bebrejde en mand, at han prøver at give andre mennesker det, som for ham er det rigtige og det bedste. En anden ting er, hvad man så for en historisk betragtning bagefter kan vurdere er godt eller dårligt. Ja, for dårligt synes man jo alligevel, det må være, når hans ede selv et sted skriver, eller måske flere steder skriver, at han slog grønlænderne, fordi de faktisk ikke ville makke ret over for hans evangelium. Ja, det er jo det, som man altid hamrer løs på den stakkels hans ede, for at han tævede grønlænderne. Det gjorde han også. Og igen, når man står i Danmark anno 1971 og hører det, så er det jo langt værre end at tæve børnene i skolen og hvad det ellers er. Men dengang, der var det skik og brug. Det var også noget, man brugte over for de danske og norske ansatte i Grønland. Jeg tror nok, man må sige, at de blev behandlet med langt mere brutale metoder, end der blev anvendt over for grønlænderne. De formentlig relativt få gange, hvor han sæde, der jo havde et lidt hissigt gemyt, gik over stregen, hindrede dog ikke, at grønlænderne kunne lide ham. At de blev ved at komme til ham. At de prøvede at få ham til at blive, da han ville rejse. Hvis han havde været den brutale voldstype, så ville det jo ikke være sket. Og endelig må man så sige, at skal der foretages en retfærdig sammenligning, så må det være med, hvad der skete i alle andre koloniområder på den tid. Og der var det fængsler og henrettelser og tortur og blodsudgydelse. Alt det blev vi trods alt fri for i Grønland. Jamen hør så her, Mads Lidegaard. Hans ede er også udsat for det angreb, det at han søgte personlig vinding ved at tage til Grønland og drive kolonisation deroppe, for det var jo en af hans opgaver fra begyndelsen af, ikke? Han var aktionær i Handelskompagniet i Bergen, og han var alkymist. Han var altså en af dem, som prøvede på at lave guld. Det gør man vel næppe, med mindre det er for personlig vindings skyld. I Bergen var hans ede situation den, at han
stod og hamrede på alle myndigheder og pengemænd for at skaffe penge til at sætte sin idé i værk. Der var ingen, der rigtig troede på den. Der var ingen, der ville sætte noget ind for det. For at vise, at han selv troede på det, satte han selv alt, hvad han havde, ind på det som aktionær. Penge han i øvrigt aldrig har fået igen, skal lige tilføjes. Og det er jo ikke noget at sige til, at han i de perioder af sit liv, hvor han virkelig stod og manglede penge for at kunne føre arbejde videre, netop i Bergen, sidenhen i Godthåb, da handelskompagniet var ved at gå fallit, og i øvrigt også til allersidst, da han var pensionist i Danmark og manglede penge, at han da slog sig på alkymien, guldmageriet, der jo var en naturlig måde at forsøge at skaffe penge på, når man havde så hårdt brug for den. Og som jo i datiden var en ret anerkendt slags videnskab, som blev drevet af de mest seriøse folk. Så jeg tror ikke, man kan påstå, at der lå personlige vindingsmotiver i særlig grad i det der. Over indgangsdøren inde i Godthåbs gamle kirke hænger et billede af Hans Egede, som ifølge overleveringen hver dag knælede i bøn ved en bestemt klippeblok. Modgang var blevet reglen i hans liv. Hans forhold til Herrnhuterbrødrene, her Matthæus Stak, og fætteren til ham, Christian Stak, jævne håndværkere som den noget ældre Christian David, ligesom viser udviklingen fra uforsonlighed med gensidige og hårde beskyldninger til besindighed. Opmuntrende for Hans Egede var det, at sønnen Paul førte missionen videre, da Hans Egede selv i 1736 rejste hjem for at arbejde videre for missionen hjemmefra. Mads Lidegaard, du har boet 9 år heroppe i Grønland, og du har deltaget ivrigt i debatten om mange grønlandske forhold, og du har forkyndt det kristne evangelium heroppe i din egenskab af præst i en årrække. Anser du dig selv for uhildet i din vurdering af Hans Egede og hans indsats? Nej, helt uhildet er man ikke. Det tror jeg ikke. Det er vel også naturligt, at man kan komme til at føle en vis solidaritet med den institution, man nu har arbejdet i. På den anden side, så vil jeg nok lige understrege, at da jeg først lærte Hans Egede at kende, og stiftede bekendtskab med ham, igennem hans skrifter og så videre, der havde jeg selv den fornemmelse, at han var noget af en børste, og havde optrådt meget barst heroppe. Og også så meget, at jeg i og for sig godt kunne være lidt farvet på ham. Men til gengæld vil jeg nok sige, at efterhånden som jeg så har prøvet at dyrke ham noget mere, og ligesom føler, at jeg har lært ham bedre at kende, har jeg fået mere og mere respekt for manden. Også så meget, at jeg ligesom synes, at jeg nu forstår ham. Hvorfor han har gjort, som han gjorde. Jamen, synes du ikke, at der i visse passager i hans dagbogsoptagelser eller hans indberetninger, hvad det nu kan dreje sig om, ligesom prøver at pynte lidt på sig selv? Jeg vil næsten sige tværtimod. Jeg synes, man har på fornemmelsen, at de steder, hvor han kunne have skrevet en hel masse, som vi for eksempel får at vide fra visse andre sider, der kunne have pyntet på ham, det undlader han. Vi har et par objektive beretninger om ham fra anden side, der er meget positive. Det var ligefrem sådan, at kongen sendte en spion op for at kigge Hans Egede efter i sømmene, fordi man kunne ikke forstå, hvad der egentlig lå bag hans voldsomme iver deroppe. Og denne meget nøgterne og jordbundne person, Matthis Jochimsen, som han hed, hans indberetning til kongen om Egede var uskrømmet positiv. Og jeg kan ikke lade være at føle næsten, at meget af den kritik, der er kommet imod Hans Egede, er og har været lidt småtskåren, når man ser det i det større perspektiv, og i forhold til det, han faktisk udrettede.